Læs din avis. Din avis for Randers og omegn. Musik, det skal vi også have til julen 2017. Jeg kan sige godmorgen og velkommen til Burhan G og Frida Brygman. Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen og velkommen til. Soundtracket til årets julekalender på TV2, Tinkas juleeventyr. Det har du lavet, Burhan. Den hedder Tinka og en duet med Frida. Burhan, det er din første julesang, du har lavet. Hvad tanker gjorde du dig om den her sang? Og var du sådan lidt styret lidt af selve julekalenderen? Der var nogle ting, der skulle indgå osv.? Ja, altså Frida og jeg har lavet den sammen. Og man kan sige, jeg startede selvfølgelig. Jeg havde en stor, meget sæng i produktionen, som jeg startede med at lave. Og ja, efter har jeg ligesom fået præsenteret Tinka og universet, og jeg læst nogle sider af manuskriptet, og sådan, så var jeg sådan meget sådan, okay, sådan her synes jeg, at det her univers skal lyde. Altså sådan, når folk ser de her billeder hver aften, så synes jeg, det er sådan det her, de skal træde ind i. Ja. En vigtig del af det, kan man sige, ikke? Det sætter jo virkelig meget stemning for alt, ikke? Så hvilke tanker jeg gør med, det ved jeg ikke, sådan, den er julet, men det er også, en god, sådan smuk sang, der er sådan. Den er opløftende, synes jeg. Meget. Så. Men har det været anderledes, fordi det er den første julesang, du nogensinde har lavet? Ja. Ja, absolut, selvfølgelig. Der er jo selvfølgelig nogle regler, hvis man må sige det, ikke? Altså, men jeg ved ikke, det er også mærkeligt at sige, fordi i virkeligheden så. Jeg har altid, det ved jeg, jeg synes bare, at de bedste julesange er også bare nogle gode sange. Jeg tror bare, det har været min approach til det. Altså. Ja. Så jeg har ikke tænkt så meget sådan juleagtigt. Nej. Frida, julemusik, det er ikke nyt for dig. Du har sunget på julesoundtracks til både Jesus og Josefine, samt jul i Valhall. Ja. Yeah. Hvordan har det så været med Burhan nu? Det har været kæmpestort for mig. Altså, det er fordi, det, jeg jo synes, at det er lige et step op at synge titelsangen. Det er jo meget specielt. Altså, fordi på de andre sang, jeg på et album, helt album, lå jeg mellem nogle numre. Ja. Og gode numre. Men altså, så det er stort for mig, at der er nogen, der skal høre. Også hver dag i 24 dage. Ja. Inden jeg læste selve pressemeddelelsen, så skulle jeg så lige sidde og høre sangen og så videre. Så tænkte jeg faktisk, og det kan jeg lige så godt lige sige lige med det samme. Jeg skrev allerede inden jeg læste mere om, at du har været med på de andre soundtracks. Du bevæger dig som rutineret sangerinde. Ved godt, Burhans vokal, det er super indpakning. Men du kan sagtens stå alene også. Kunne det her være startskuddet for dig til måske at stå alene? Det håber jeg på en eller anden måde. Jeg har ikke tænkt det som det, men det kunne da være virkelig fantastisk. Nu kommer jeg jo ud til rigtig, rigtig mange mennesker. Mm-hmm. Så hvis folk kan lide min stemme, så kunne det jo godt være. Jeg er jo også meget studiet og vil det gerne, så det kunne være fantastisk. Burhan, du har sagt om opgaven. Jeg tror, det er noget, alle børn og barnlige sjæle har drømt om. Det her med at kunne træde ind i de her verdener, der har været skabt igennem tiden af fantastiske juleeventyr. Kan du prøve at forklare lidt nærmere? Jamen lidt ligesom, da man sad og så Bamse Kylling, da man var yngre, og tænkte, ej, jeg gad bare godt også at smage den der honningkrukken, eller læse af den der bog, han havde, og forlæns og baglæns. Det ved jeg ikke, det var ligesom at bare træde ind i det her univers, altså at være. Altså man er jo bare instantly med i det her. Den men forlæns og baglæns, det var jo sådan lidt et andet univers, ikke? Det var lidt mørkere, og lidt mere grumt. Det var lidt mærkeligt. Der var ikke så mange farver. Nej. Men du ved, altså, det var sådan lidt, for jeg tror for alle, der sådan har haft, der har en eller anden følelse omkring de her julekalendere, så tror jeg bare, det er sådan, at man bliver bare sådan hurtigt, så jeg bliver bare 8 år igen. Altså, ja. Det var det. Har I set noget af julekalenderen, nogle afsnit selv, eller hvordan? Jeg har set 3 afsnit af det, og det er meget, meget, meget flot. Og de spiller godt, især børnene spiller rigtig godt, synes jeg. Og min morfar selvfølgelig spiller også rigtig godt. Jeg er også nødt til, altså den her, det kunne jo også godt være en sang, der var lavet af Brygman selv. Mm-hmm. Altså den minder meget om den her fantastisk. Det er et stort kompliment. Harmoni, ikke? Ja, det er det sgu. Det er det. Altså, fordi, altså, jeg synes, at en af de bedste julesange herhjemmefra, det er jo, det synes jeg, er Jesus og Josefine. Ja. Så det er jo et kæmpe kompliment. Og den minder meget om det, ikke? Jo, at titlen indgår og flyder Frida er med, og det ved jeg ikke. Det er sådan, måske er det minder om. Ja, og det ved jeg ikke. Min far har hørt den, og synes, den er helt fantastisk. Og han er meget sippet. Ja. Så det er et stort kompliment. Hans ånd er ligesom drysset over. Lige præcis, det har du jo snakket om, at du har savnet lidt at arbejde med den her brygmandånd. Hvad er det for en brygmandånd? Jeg har selv haft Martin på besøg. Det var ikke nogen god oplevelse. Han mobbede. Ja, det fortalte du tidligere. Men jeg er ikke blevet mobbet af ham endnu, men det kan jeg bare se frem til. Ikke? Men,
Jamen som sagt, så det er jo klart, den altså efternavnet, det ringer jo bare af dejlige minder og fede oplevelser, den familie har ligesom givet landet af ja. Musik og tv og serier og hvad I ellers ikke har lavet. Nej, det mener jeg sgu. Ja. Det tror jeg, der er mange, der er enige i. Altså. Mm. Altså når jeg tænker Martin Brygmann, så kommer det der billede af Todd. Men jeg håber det. Åh, er det rart for dig? Nej, det er også noget, jeg har problemer med. Hvad betyder julen for jer? Jamen, julen betyder familie. Man er meget sammen i familien, synes jeg. Vi er i hvert fald mere sammen, end vi plejer. Altså også, fordi jeg er jo skilsmissebarn. Ja. Og det er, ikke, det er der ikke noget sørgeligt i, at det lød sådan. Men der er bare flere sådan. Kommer du ikke over til mad, vi laver anden, og ja. Kommer over til juleklip. Så hvis man har travlt i hverdagen, så er julen ligesom det, der skal. Så er det nu, vi lige skal være sammen som familie, ikke? Jo. Ja. Hvad har I af traditioner sådan? Ingen. Der har det nok okay, fedt, det stopper bare der. Jamen, et eller andet må vi da have fælles maden eller et eller andet. Jamen er det ikke sådan noget, gør man ikke det? Alle gør alle ikke det. Jo. Altså der er et eller andet med, at der alle har en julemenu, og alle har sådan nogle, hvad gør man på dagen? Altså så er der nogen, der tager nogle drinks før middagen. Der er nogen, der ser juleshow, hvad hedder det? Ja, Disney show. Ja. Og der er nogen, ja, altså der er også nogen, der åbner gaver dagen efter. Ja, og der er også nogen, det ved jeg ikke, alle har vel deres lille ting, men alle tingene er jo hyggelige. Altså. Ja. Vi har set dig i bare overkrop. Du ligner jo ikke en, der angriber julemaden jo. Det skulle du ikke. Grøn langkål. Det skulle du ikke sige. Altså sådan en balje med de der brune kartofler, hvad hedder det? Så og så en balje med risalamande. Ja. Så kunne du bare komme an. Ja. Ja. Du skal nok finde manden. Ja, 100%. Ja. Jeg laver den selv ud af alt det, jeg har spist ind i munden. Er det klart? Det var rigtig ulækkert. Burhan, toppen af poppen. Kan du mærke, den har flyttet noget for dig? At der måske også er andre, der viser interesse på grund af, lige pludselig så får de ikke bare musikken, de får personen bag musikken med os. Ja, altså, det er helt klart. Altså, når jeg kigger min... Jeg har været så heldig, at jeg har været her i siden 2003, ikke? Og jeg kan mærke, det som jeg aldrig har gjort, det er ligesom at lukke folk ind og fortælle noget om mig selv, ikke? Det har jeg ikke været så god til, modsat nogle af mine kollegaer. Og så jeg tror bare, det program, selvom det var en lille bitte et minut, kan man sige, i mit liv, hvor folk fik lov til at se mig på en anden måde, det tror jeg bare sådan, du ved ikke, det tror bare, at det der tilhørsforhold. Det må skabe en eller anden forbindelse, tror jeg, for nogle mennesker, der sådan tænker, okay, jeg kan godt lide musikken, men okay, det er sgu meget sjovt, det der, han siger lige der, eller ej, sådan, det havde jeg ikke lige forestillet mig, han kunne lide, eller det ved jeg ikke, altså, er det ikke sådan, det er? Er det lidt dem, som du er sammen med i programmet, det er også rutineret, altså alle har en historie et eller andet sted, at man føler ligesom, nøj, men man er ikke så sårbar, fordi de sidder også ligesom og lukker ud, ikke? Helt sikkert. Det var altså, jeg sad jo, og jeg synes, det var super modigt af mange af dem, der var med. Fortalte, ikke? Søren Hus og Michael Falds historie. Unge Karl. Karl, en vild rejse, ikke? Caroline Henderson, ikke? Der tør at snakke om en oplevelse, hvor hun ligger og græder på et tæppe og sådan noget, ikke? Fordi hun ikke ved, hvad hun skal stille op med sit liv, ikke? Før radio. Ja. Alle de der ting, det gjorde man sådan, okay, vi er sammen, vi gør det her sammen, ikke? Altså så, det er tur også godt at fortælle, du ved, om op og ned. Altså det er jo op og ned tur, altså det er jo en rejse, det her, ikke? Altså det er, sådan er det jo. Men også lidt det her med de sange, man laver, at de bliver lige pludselig fortolket af. Ja. Så nogen ægte, wow. Folk, man har set i fjernsynet og hørt deres sange i radioen og sådan, altså, Søren Hus, han er jo sådan en, jeg var sådan, okay, bare det at være tæt, bare lige se ham arbejde i pauserne og sådan, det var special, altså. Ja. Fin oplevelse. Ja, det var det. Og så også det her med, der er mange af dine koncerter faktisk i 2018, hvor du skal på vejen igen, der allerede er udsolgt. Det er rigtigt, og det er jo bare det er jo et kæmpe kompliment for folk, og det er jo virkelig det, jeg er sgu stolt af. Og jeg har jo prøvet at lokke Frida med på mange af Jeg skulle til at sige, ja, hvad? Jeg tænker, at nu hvor vi sidder her og flotter os med den her sang, så synes jeg også, at folk skal komme ud og høre os og rigtig synge den. Og hvis Frida skal være den der nye sanger inde her, så skal hun også vise det fede, de fede ting, hun kan live. Ja. Altså, yeah. Hvad er du til egentlig, Frida, selv af musik? Jeg er til sådan Motown, ja. Og soul, og R&B, punk. Ej, jeg er til det soulet. Ja. Og det tror jeg også, Burhan er. Ja. Det musik, du laver, ligger det dit hjerte nært? Eller er det sådan lidt også kommercielt hensyn, at man ved, jamen det er det, jeg kan leve af? Eller har du sådan en sort side i dig, hvor du har en helt anden stil, du godt kunne tænke dig at udforske lidt?
Jeg synes, at altså, jeg har aldrig arbejdet med sådan nogle formularer og så videre. Det har man også set på helt tidligt i min karriere. Jeg udgav musik, som ingen udgav. Altså, der var ikke noget, der lød sådan der ved radio. Min første single, som ikke har noget omkvæd, by the way. Ja. Altså, det er sådan, så jeg synes, og det kan godt være, at min nye ting nu, det er, sådan, det er selvfølgelig de er mere udadvendte og så videre, men jeg synes stadig sådan lydmæssigt, at det skiller sig ud. Jeg synes, at sange som Karma eller Din for evigt og Jeg kalder mig hjem og nogle af de her sange her, Jeg er i live, det var ikke, jeg vil have det for mig selv, kommer også i en tid, hvor der var ikke nogen, der havde kastet sig ud i et Milli Vanilli tribute med sådan nogle breakbeats og så videre. Ja. Så jeg synes altid lidt, og min allerførste single, som var et kæmpe Prince tribute i 2007, Kun dig hed den, ikke? Der, ja. Jeg synes sådan, jeg skal ikke kalde mig selv for sådan, jeg er the originator og noget som helst, men jeg synes, jeg har gået min egen vej, det, jeg elsker det, som jeg udgiver. Du keder dig også lidt, hvis det bare bliver det samme. Det kan man høre på min sidste plade, ikke? På Passopieren, der var sådan, hvad? Det kan godt være, at I kan lide det her, men nu har jeg lyst til at lave det her. Ja. Og det er sådan lidt for mig, og jeg tror også for artister, der gerne vil være her i længere tid. Jeg vil aldrig nogensinde have, at folk kunne se på mig på scenen, at jeg ligesom, at det er rutine, eller at jeg keder mig. Fordi det er der nogen, der gør. Og jeg vil gerne udfordre, jeg vil også gerne have det sjovt på scenen. Ja. Jeg vil også gerne sådan, jeg glæder mig til den her næste sang. Hvad har du lært, Frida Burhan, altså i den her periode med julesangen og så videre? Jamen altså, jeg var jo rædselsslagen, inden jeg skulle studere med Burhan. Nej, men jeg har faktisk lært noget sådan stemmeteknisk. Fedt. Hvem skulle have troet? Ja, det er som... Ja, men altså, ellers ikke noget, fordi vi viber bare sindssygt godt. Altså sådan, er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Vi er bare enige om alt muligt. Ja. Så altså, på den måde har jeg ikke lært. Men du har heller ikke været interesseret i at lære mig noget, tror jeg, på den måde. Nej, men han er måske lidt bange for at stå lidt i skyggen, hvis I er på scenen sammen, ikke? Ja, det er det. Jeg synes, jeg har været... Det er mærkeligt at sige om sig selv, men altså, jeg kan godt lide... Jeg vil også gerne blære mig med at være sammen med folk, der er gode til noget. Ja. Altså med de her duetter og alle de her ting. Hvis folk ikke går fede, så vil jeg heller ikke sådan, kom, vi gør det, ikke? Altså, det er jo sådan en stemning, der skal være. Du har jo også lavet de her duetter før, så du har lidt rutinen i det, ikke? Jo, og igen, folk, som jeg har glædet mig, hvor jeg sådan, jeg glæder mig til, at folk skal høre os sammen. Altså, det mener jeg. Så. Og det er jeg slet ingen tvivl om, at den indtager hele Danmark, den her julesang. Den er fantastisk. Tak skal du have. Og jeg vil ønske jer en rigtig god forjul, kan man vel godt sige allerede nu, ikke? Ja, det er godt. Glædelig jul. Læs din avis. Din avis for Randers og Omegn.